Yes, jeg har lige to ting. Det første, det vi snakker om, det er kampen. Nej, kort og runde den af, og så det andet, det er med på af. Så prøv her. Det var hjemme her med en... det blev en hård kamp til sidst. Det blev en hård kamp, fordi at vi var skarpe i forhold til at gøre helt en kvalitet. På baggrund af kampen, så vil jeg sige, at I spiller en mere eller mindre en time og 10 minutter efter planen. Og med et hold, som var splittet i forhold til nye positioner, forsvar, bak, final. Alt var i orden. Vi spiller hurtigt, vi spiller godt, vi fører 3-0. Vi får vendt spillet, så falder vi. Og vi falder, og der er to ting, vi falder på. Punkt 1. Vi er ikke afklaret i forhold til, at det også bliver primitivt. Afklaret, hvis det er bare i forhold til Rallet. Rallet vinder bold. Så når man er under pres, og man fører 3-0, så sparker man den af helvedeste til. Det næste, det er så, at så er vi falder. Vi falder og er ikke afklaret i forhold til den defensive del, og ligesom vi bliver bange for at vinde kampen. Og så træffer vi forkerte valg, og lige pludselig så er vi tilbage i kampen. Mellem de situationer, der har vi nok 3 eller 4, nu kan jeg ikke 100% tælle det, dem der sidder udenfor, de kunne hjælpe mig, 100% chancer, hvor vi skal sparke dem i kassen, og så er det her overstået. Så jeg håber på, drenge, at selvom at vi kommer op og laver 2 mål til sidst, så håber jeg på, at vi tager alt det positive, trods alt, at vi vinder fodboldkamp. Det er kraftigt bevæsentligt. Og så er vi forhåbentlig afklaret i forhold til, at når vi skal køre sådan en hjem fremadrettet. Tillykke med jeres sejr. Det var flot. Vi vinder kampen, så er det. Og så skal I holde fest og farver i dag, og så skal I på ferie. Og det sker også. Og så vil jeg få i programmerne ved Bærer og ved Lars.